Teglværksejer Marius Andersen fotograferede i begyndelsen af 1930'erne arbejdsgangen på sit teglværk. Det var Petersminde Teglværk i Stenstrup på Sydfyn, hvor der dengang lå 7-8 teglværker. Petersminde Teglværk har været i Marius Andersens families og hans efterkommeres besiddelse gennem mere end 100 år. Marius Andersens 16 mm film er overført til video. Den viser både den nye teknik inden for teglproduktionen på det tidspunkt, og nogle af de ældre produktionsformer, hvor alting foregik med håndkraft og hestekraft. Teglværksarbejde var helt frem til 1950'erne sæsonarbejde. Man begyndte i april og sluttede i oktober-november, når temperaturen blev for lav og luftfugtigheden for høj, til at teglprodukterne kunne lufttørre før brændingen. Senere fik man forskellige former for tørreanlæg, så teglprodukterne kunne brændes året rundt i ringovnen. Ringovnen med den høje skorsten blev indført ved de fleste teglværker i tiden fra 1880 til 1900. Den blev omkring 1960 afløst af den nye tunnelovn. I ringovnen flyttes ildzonen rundt i de forskellige kamre, og efterhånden som de køles af, tages de brændte teglprodukter ud. Denne teglværksfilm var oprindeligt en stumfilm. Derfor har vi fået tidligere teglmester Jørgen Jonasson til at kommentere filmen. Jørgen Jonasson er født 1913 og opvokset ved Hans Petersens teglværk ved Ilder Strand. Det er på Broagerland i Sønderjylland. Han blev selv teglværksarbejder og sluttede som teglmester, det vil sige arbejdsleder, ved teglværkerne Island og Grønland i Egernsund. Jørgen Jonasson blev i sin pensionisttilværelse aktiv teglværkshistoriker og har gennem en halvsnes år været en meget kyndig medarbejder ved teglværksprojektet ved Flensborg Fjord. Det er lægegraven, som er sammensat af forskellige lag, helt fra istiden, som så har aflæret læret ved en issø. Det er forskel fra en til en, hvor meget det ligger. Her er det ikke ret højt. Der ser vi lægegraven, hvor læret det blev læsset på tipvogne og kørt ind til teglværket med hest. Det er lægegraven, og bunden, den er noget, de har gravet under grundvandet, så vandet det pibler op og kan ikke løbe væk, man skal pumpes væk. Og læret, det transporteres med tipvogne og skinnetraktor. Her bliver det læsset med skovl og spade på en tipvogn og kørt med en skinnetraktor. Men det er et pakke vogne, det som er fra før tiden af. Den ene side bliver taget op, og så bliver det tippet af hjemme i kasseføreren. Den bliver trukket af en skinnetraktor. Det er en af de gamle slags. I 1930'erne, der begyndte det med teknik ude i lægegraven. Der begyndte det med spændekædemaskinen, gravemaskinen. Og der ser vi, hvorledes gravemaskinen den tager og skraber leret lige fra bunden og op til toppen. På den måde, der bliver leret godt blandet. Det bliver sin
gå ned i en tæpvogn, som så bliver kørt ind til talværket. Man kan se, at oppe bagved er det kontravægt på, for at maskinen ikke skal vippe. Så bliver leret kørt ind til maskinen. Der ligger maskinen op ovenpå, og leret bliver halet op med en spil. For der kan en hest eller skinnetraktor ikke køre op. Så bliver det væltet ned i besjekkeren. Det siger vi på sønderjysk. På dansk er det en kasseføde. Der så blander leret og transporterer det frem til foralderen. Der ser vi så foralderen, som ælter leret og transporterer det frem. Så går det igennem valseværkerne. Det er 2 valseværker. Det øverste, det udskiller de største stene og tager dem ud og smider dem til side. Og det underste, det knuser resten af stenene. Så bliver leret sendt til den næste foralte, hvor det bliver mere æltet og transporteret frem indtil, hvor det falder ned i sneglen. Man kan se valsen der, den skubuleret ned i sneglen. Det er jernskrabere på valsene, for at de kan holde dem rene. Det bliver også tilsat vand, til de får den rette konsistens. Det er i foralderen. Så bliver det presset ud fra sneglen, ud gennem en form og ud på afskærebålet, hvor det bliver skåret af i 3 og 3, som han så tager med hånden og sætter på en elevator, som tager dem med op på loftet. Den maskine der producerer de mellem 30 og 40.000 om dagen. Der tager de stenene fra elevatoren og sætter dem på trillebøger, afsættebøger. Det kan være 42 sten på hver trillebør, som så trilles hen og sættes på hylde, tørre hylde. 3 og 3. Indtil de står og tørrer lidt, så kommer der en kone og skiller dem af, til de tørrer mere. Man kan se, manden han holder tommelfingeren godt i vejret, for ikke at skrabe skinnet af fingeren ovenpå. Og omkring 1950 begyndte man så med tørrekamre, og så blev stenene sat fra maskinen på lægter og hen i en maskine, som så tog og hævede dem op, til det blev 10 af gangen, som så blev kørt hen i tørrekammen. En anden form for tørring, det er kædetransportør, som går gennem et tørkammer, så stenene tørrer. Der blev også brugt transportør til at læsse de brændte sten på jernbanevognen.
Det er velvingesten, som bliver pakket på jernbanevognen. Det er fremstilling af store drænrør, som skal stå på enden. De største drænrør, man kan lave på en maskine, der ligger ned, det er 13 tommer. Det er 15 tommer, som bliver presset ned på at stå på et underlag, som så bliver sat hen til tørren. Det er fabrikation af vingetagsten på maskine. Man kan se, de bliver skåret af, og enden med nakken og bindeknasten, de bliver sættende. De afskydende læge blev på et bånd ført op i maskinen og brugt igen. Sådan en maskine, der laver man ca. 6.000 om dagen. Det er så fabrikation af håndstrøgne tagsten. Det, han laver der, det kalder man at slå bleg. Den bliver lagt over på formen, og det satte han nakken i og bindeknasten og pudsede den pænt af. Der blev den vendt om på skeen, og vingen blev lavet, og så blev den sat på ramme. Sådan, der kan en mand cirka lave 600 om dagen. Ja, der ser vi håndstrømmen af sten. Leret, det bliver trillet på trillebør op på strygebordet og væltet af over til strygeren, som så tager leret med hændene og klasker det i formen og stryger det af med en pind. Hvorefter han tager formen og lægger stenene, som er 2 sten ad gangen, over på et bræt, som så bliver sat ind i tørreladen til tørren på tørrehyldene. Sådan en mand der, han stryger ca. 4.000 sten i 8 timer. Før der foregik tørringen ude på pladsen under åben himmel, hvor stenene blev lagt i række, indtil de var så stive, at de kunne rejses op på højkant. Det var det, at børnene de kunne hjælpe til. De afskydende sten var tørre, og ovnen ikke kan nå at brænde. De bliver sat i klamp, så de kan fortsætte med brændingen hen på efteråret og vinteren. Der ser man, hvorledes stenene de er læsset på trillebør og trilles ind i ovnen. Man kan se fyrhullene fra ovnen og ned, og der bliver stenene sat ind imellem disse fyrhuller. Det er facadesten, som bliver sat ind imellem. Det er tæppe imellem, så de ikke skal tage skade. Og der bliver det ikke fyret ned imellem. Det er velvingesten, som er brændt og skal tages ud. De er forskellige, som de forskellige sten bliver sat i ovnen, for deraf hænger trækket i ovnen. Det skal det sættes efter. Og når facadestenene er brændt, så skal de ud og sorteres. Det gør manden der, han tager 2 sten i hånden og vender dem og se, om de er revnet eller har andre fejl.
Det er taksten, der bliver trillet ud, og så skal de sorteres. Det foregår ved, at han slæber dem hen af trillebøren. Så kan han høre på lyden, om det er den rigtige lyd, de har på. Det er brænderen, som står oppe på ovnen og tager et overblik over det hele. Det er ham, der skal passe ilden i fyreapparaterne, så det hele det bliver brændt, som det skal. Men det er nærmest en ældre mand, der er brænder. Det er en, som har svært ved at følge med bag trillebøren i akkord. Derfor er han blevet brænde. Det er på timelen og har det ansvar at se, hvorledes ilden den former sig, og hvorledes det skal fyres. Det sker ved, at det er fyrapparater, som bliver stillet ind med forskellige stillinger, så de kan give meget og lidt, alt efter det behov, ilden skal have. Det kan brænderen se ned gennem fyrapparaterne, hvorledes ilden den er. Det er et billede fra maskinhallen. Det er en lokomobil, en dampmaskine, som trækker hele maskineriet, som laver mursten og taksten. Man kan se, hvor de forskellige remtræk og de store svinghjul, som holder det hele i gang. Det er de forskellige manometre, så fyrbøren kan se, at trykket det er der, så den kan holde maskinen i gang. Og der har vi så elektromotoren, som afløste damplokomobilet. Ja, før, der var børnene jo med på talværkerne. Der var faktisk jo ingen børnehave, man kunne sætte dem hen i. Derfor var børnene med på talværkerne, så de kunne lege med leret og alles andet muligt. Det var jo en ufarlig leg, som de godt kunne være med far og mor på talværket. Det er forvalteren, der kommer på inspektion, og det er jo flere talværker, derfor kommer han på cykel og afgiver sin ordre til de forskellige folk. På Stenstrup talværkerne, de ligger lige ved banen, og det er et spor ind til talværket, så man kan køre på jernbanevognene helt ind til værket, hvor de så bliver læsset. I forhold til her ved Egersund, når vi skulle gøre det, skulle vi først læse på lastbiler, køre dem til Vester Sottrup og læse i jernbanevogne. Men den største transport her fra Egersund, det var jo også sejlskibene. Det var de jo afskåret fra på Fyn. Der kan vi se, både sten og rør, de bliver læsset på jernbanevognen for at blive transporteret til de forskellige byer. Man triller op af en sliske og op i jernbanevognen. Og før, der var det også, det blev hentet med heste og vogn, og så begyndte det med små lastbiler.
det er, hvor det bliver læsset i hver ende af vognen, og det kan blive transporteret videre.